En af de helt store grunde til, at Vitium Hair Nails er blevet så populært beautyprodukt, er, at mange forbinder skønhed med et smukt og glansfuldt hår. Derfor bruges Vitium Hair Nails til at forkæle hår indenfra. Det er kun et ekstra plus, at man samtidig gør noget godt for sin negle. Vitium Hair Nails indeholder blandt andet 5.000 mikrogram biotin samt zink. Biotin og zink bidrager til vedligeholdelsen af normalt hår og negle. Derudover indeholder Vitium Hair Nails A-vitamin og jod, som bidrager til vedligeholdelsen af normal hud. Vitium Hair Nails findes i tre lækre smagsvarianter, raspberry, peach og lemon. De er veganske og fri for kunstige søde smags- og farvestoffer.